Det er hårdt arbejde, det der. Det må I give dem. Det der, det er hårdt arbejde. Hallo, det er Komkina. Velkommen tilbage til Dawn of Man, hvor jeg håber, at jeres dag er med til at vide, som en af, og bedre end ham med sindes dag er, som render rundt i 100 bare skuldre og lårkort, og det er snær, og det er super koldt. Og nu er det et problem at virke nok winterclothing. Det kan jeg godt se. Der er i hvert fald flere, som ikke har winterclothing på. Til gengæld, heldigvis kan man sige, der har vi 30 dry skin på lager. Så jeg har sat den til at bygge, jeg tror vi bygger 16 nye clothings lige nu eller sådan noget. Så vi har ikke også, fordi vi er 40. Vi har 41 tøj. Så det burde være okay. Men lad os prøve at se, hvad den her trader har at gøre godt med. Kan vi ikke bare slagte den og tage en stof? Den her vil vi gerne have. Welding, vil vi gerne have alle de her teknologier, vi kan få. Men har vi noget at bytte med? Vi kan ikke give dem det varmtøj. Det skal vi bruge. Vi kan, altså, buer er ret meget værd. Altså, hvis vi kan lave mange buer. Hvis vi nu kunne lave mange buer, så kunne det være, jeg ved ikke. Lad os lige prøve at se, hvad der skal til. Lad os lige prøve at se, hvad der skal til, for at vi kan få den. Bone harpoons der. Trade value. Commission average. Okay, det er fint. Sickles. Vi kan altid lave mere af det her stof jo, ikke også? Vi skal have den helt op på 280. Vi er tæt på, men ikke sådan super tæt på. Jeg tror bare vi gør det. Vi vil gerne have welddiggen, fordi så slipper vi for at skrue på ressourcer på, eller bruge de her points på at lære det selv. Så det er det vi gør. Jeg siger det bare lige, det er sådan det kommer til at være. Så nu skal de bare slappe helt af alle dem her. Så laver vi noget nyt sommertøj. Og så lad os lave nogle flere buer og sådan noget. Det ser ud som om det er buerne der er penge i. Vi skal have nogle flere spyd på lager. Og sickles, vi skal have mange sickles, fordi når vi skal høste, skal vi bruge de her sickles. Alright. Så lige nu er vores største problem, tror jeg, flint. Jeg er ret sikker på, at vi ikke har noget flint sådan. Jeg tror vi mangler et sted vi kan få flint. Work area, collect tannin, det er selvfølgelig super. Lad os lige prøve at se, hvad vi har at gøre godt med. Flint, there we go. Hvor er der flint i nærheden? Jeg tænker, at vi på et eller andet tidspunkt ikke skal bruge flint mere. Der er noget her i hvert fald. Er der ikke noget? Der er også noget der. Så vi har lidt flint sådan ambition. Vi har lidt i nærheden, men vi har ikke nogen broer, så de skal svømme over der. Det er sådan lidt besværligt. Okay, der var lidt her. Der var der i hvert fald en. Hvor var der mere? Okay, så her. Men dem, kan vi godt få dem her? Mine? Det kan vi nok godt så. Alright, det er det vi gør så. Der er to flintminer her. Der. Sætter den til at mine. Nu skal vi have flint. Det skal ikke hedde så vi mangler flint. Sådan der. Okay, there we go. Sætter den til at der må være fem der arbejder. Super. Er der nogen dyr i nærheden som vi lige kan jage? Fordi det er lidt tid siden, vi har været ude på sådan en rigtig god jagt. Det er lidt tid siden, vi har haft en ordentlig jagt her. Der er ikke et øje. Alle dyrene går en stor bu udenom Komkins by nu. De har godt set, hvad der sker, ikke også? Så det er slut med at gå ind ad den af byen. Hvor er dyrene henne? Er der nogen dyr? Der er lidt dyr her. Hunt. Det er Mufflons hunt. Det er. Alright. Så det er på vej nu. Så det er i gang nu. Alright. Super. Super, super, super. Det jeg tænker, vi skal nu, er, vi har meget godt styr på sådan vores stof her. Hvorfor fryser du? Du har da varmt tøj på. Du har også varmt tøj. Hvorfor fryser? Er det ikke bare et spørgsmål, om de lige skal indenfor lidt tid? Det tror jeg. Jeg prøver lige nu at opgradere, så vi får mere og mere mudder. Fordi hver gang vi får mudder, så kan vi opgradere dem her. Vi skal sådan set bare det mudder, der sådan er det primære, vi skal bruge her. Så vi opgraderer dem her stille og roligt. Stille og roligt. Det wood har vi masser af, sticks har vi masser af, mudder har vi en del af, og så er det strå, vi skal bruge, ikke? Strå, og dem får vi en del af ved hver høst. Lige nu har vi, og vi har masser, så det er bare et spørgsmål, om vi skal have nok mudder, så får vi opgraderet alt det her stof langsomt. Hvad var det, jeg var i gang med? Raw skin. Skal vi ikke bare lige lave noget af det der, og så lave noget af det til det her også, til læder. Sådan den her. Hypothermia. Men det ser også ud som om hun ikke har vintertøj på. Okay, ved du hvad, så giver det mening. Der er jo der burde være vintertøj til dem alle sammen nu. Okay, vi har 18 points. Jeg tænker vi bygger broen nu.
vi bygger broen nu, for så skal de ikke vade over det her, skal de ikke vade over det her iskolde vand. Jeg tror ikke det er smart, smart. Vi har 11 tilbage. Vi kan bygge den her. Ikke helt styr på hvad den gør, men jeg tror den her giver noget varmere tøj måske. Og så skal vi have uld. Dem har vi ikke nu, så vi tager den her, så kan vi få geder. Er der nogen der ser en ged? Good domestication to tame wild animals. Er det bare geder vi kan tage nu eller? Skal han stald? Wow. Hvad er det? Kan vi bygge en stald nu så? Storage. Granary. Vi skal have et granary. A hot to preserve food. Det skal vi helt sikkert have. Lad os lige bygge sådan en. Gå ud fra her. Herop måske er godt. Der. Og så kan vi bygge en stald eller? Er der noget der er en stald? Warehouse? No. Production måske? En well. En brønd. Altså, lige nu bygger vi bare de ting, vi skal bruge. Jeg ved ikke, om brønden skal være et bestemt sted. Jeg tror ikke, den skal. Jeg tror, vi sætter den her. Så slipper de for at gå ned til vandet. Selvom der er jo ikke sygt langt ned til vandet, vel? Det kan man ikke rigtig sige, der er. Brønden der, den kommer til at være midtpunkt. Det kommer til at være skønt. De kommer til at elske det. Hvor er stallen henne? Stables, der. Der er en stable. Lad os lige se, hvad den koster. Var det resident? Der. A hot to keep domesticated. Den koster 8 mudder. Men det skal vi have. Vi skal have den. Der. Jeg ved ikke helt, hvordan vi får geder nu. Jeg tænker, de kommer forbi, og så tager vi dem. Jeg tænker, det er det, vi gør. Men I don't even know. Vi skal igennem den her vinter. Jeg er ved at være træt af det vinterstart. Du må godt snart stoppe med at være vinter. Er vi søde og opgraderer nogle af de her ting her? Den er ved at blive opgraderet. Upgrade. Jeg ser ikke nogen grund til ikke bare at opgradere løs her. Upgrade to hot. Så det er det, vi skal nu. Vi skal bare opgradere løs. Vi skal have flere mennesker. Hvor mange kan vi være? Vi kan kun være 34. Men det, når vi opgraderer dem her, så kan vi være flere, ikke også? Lad os lige se. Gamespeed plus 8. Lad os lige se, hvor mange vi så kan være her. Det er capacity 29 nu. Det er hver gang, vi sætter den til at opgradere. Så river de den selvfølgelig ned. Okay. Står der noget om, hvor mange der kan være i hver her? Der står ikke noget om, hvor mange der kan være i. Kan vi se her? Der kan være 4, og de andre kan der være 3, ikke også? Jo, så okay, så vi skal ikke bare sætte dem i gang med at opgradere. Nu lader vi dem lige opgradere færdig. Fordi lige nu har vi capacity på 30. That's not enough. Hey, se, så er de i gang med at så her. Ej, hvor bliver det godt. Det kommer til at blive super godt, det her. Okay, efteråret er over os. Jeg har lige huntet en hel masse, så vi havde noget ekstra mad, fordi vi lige lavede tør for mad. Men vi har fået bygget de ting, vi skulle nu. Så nu har vi ikke nogen huse, der mangler at blive bygget. Vi har capacity 46. Jeg synes stadigvæk, vi bare skal gå efter at opgradere sådan lige så stille efterhånden. Når vi har ressourcen til det. Det koster 4 mudder. Så nu kan vi opgradere 2 af dem for eksempel. Det synes jeg vi skal gøre. Lad os se, vi har 40 skins outfit. Kan vi bør nok lige. Det bliver vinter lige om lidt. Jeg går ud fra at de bare høster alt der nu. Nej, lad os lige få lavet noget mere winter clothing. Sådan der. Og så sørge for at vi har en masse tools. Det er. Traders arrived. Har du noget fedt stof? Du har geder. Yes! Ingen af dem, vi kan bruge gederne til nu. Men han har 2. Han har godt nok high commission. Jeg vil have 2 geder. Så tak. Jeg tager dem. Jeg slagter dem og tager hans geder, hvis det er det, der skal til. Okay, hvad kan vi... Vi skal bruge 150. Så vi har 4 buer i hvert fald. Slings, dem bruger vi ikke mere. Så lad os bare komme af med dem. Bone harpoons bruger vi næsten heller ikke rigtig mere. Vi fisker faktisk stort set. Ikke lige nu. Godt, at vi skal fiske noget mere. Vi fisker lidt, men ikke sådan vildt meget. Giv mig 2 geder. Hvordan? Hvad så med dem? Nu har vi dem her. Vi kan slagte dem. Vi kan malke dem. Hvor skal du hen? Du bor derovre. Du kan ikke bare vade rundt. Hvad er det her? Milk. Hallo? Du bor herovre, mand. Empty content space for one animal. Hvorfor går den ikke derovre? Hvorfor er der ikke nogen, der tager den og går derovre med den? Hallo? Hvor blev den anden ged af? Nu stopper det. Vi har bygget stallen, fordi der stod, at jeg skulle have stald. Er det ikke? Og så render de åbenbart ikke. Så render de bare rundt for sig selv. Jamen, det er jo skønt. Det er jo fantastisk. Se, jeg har bygget broer. Nej, det er ikke så. Jeg har bygget broer, sådan så de kan vade over her. Jeg tænker, det er meget smart. Tænker det er meget fint. Det er geden. Nej, det er en hund, det der. Det var geden, der lavede den lyd. Du er der. Hvad laver du egentlig? Det tager helt lang tid, før der kommer mælk. Nå, okay. Nå. Jamen, vi fortsætter med at opgradere vores stof, tænker jeg. Det er upgrade to hot. Men der er ikke nogen grund til at bygge nyt, så længe vi ikke har opgraderet det nye her nu. Jeg kunne godt tænke mig,
at vi kunne opgradere så meget af det som muligt, inden det blev vinter. Bare for, det er ligesom en ting, vi skal igennem. Det er en ting, der skal være styr på, inden vi sådan rigtig kan komme videre. Det bliver også spændende, hvor meget mad vi kommer til at få ud af det her. Er der nogen, der sidder og høste det her? Jeg føler lidt, at det her skal høstes, inden det bliver vinter. Priority, high priority, mand. Hvad sker der? Har en idé om, det her skal være høstet, inden det bliver vinter? Kom nu. Okay, milestone, animal control. Nu får vi to af dem der. Nice, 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 nice. Er I så høst det der? Det er vinter lige om lidt. Hvis ikke de høster det, så giver det jo ikke rigtig mening at bygge flere marker. Fordi så kommer vi, hvis vi ikke engang kan udnytte det, vi har nu. De har ikke tænkt sig at høste. De har ikke tænkt sig at høste. Hvad gør det her? Unlimited. Det hele er unlimited. Så de skulle bare gerne høste. De her. Der kan godt være mere af dem der. Okay, jeg ved ikke. Vi har sat med high priority. Nu bliver det vinter. Nu, de bliver åbenbart ikke høstet. De har ikke tænkt sig at høste dem. Nu er de væk. Jamen, det er jo skønt. Det er jo dejligt. Det er jeg super glad for. Okay. Men det er stadig... Okay, fedt. Jamen, ja, fedt. Flint er stadig et problem. Ved ikke helt... ved ikke, om det her måske vil hjælpe på det. Underground mining. Betyder det, at vi kan få noget flint et andet? Rekai for flint mine. Ja. Fordi, there we go, underground mining stuff, ting og så er. Okay, betyder det, at de her flint, vi havde herover ikke har kunne bruges, eller? Var det, det var tin. Det var, hvad, det var kover. Det er flint, den er tom, den der. Okay, vi har minet de der, de er tomme nu. Alright, så nu kan vi noget mere, underground mining, ting og så er. Det sker noget. Der sker noget, det går simpelthen så hurtigt lige nu. Vi har capacity 50. Okay, mad, det ser meget fint ud med mad. Altså, vi har 20 mel, det bliver til 20 mad. Tror jeg, bliver det til mere? Det bliver til dobbelt mad. Så madmæssigt ser det ret fint ud, hvis vi samtidig kan supplere op med lidt fisk. Som jeg ikke kan se nogen grund til, ikke skulle kunne lade sig gøre. Fisk, hvad der er, hvordan ser det ud herovre? Lad os fange nogle fisk herovre også, mand. Storm, jeg har stadig ikke fundet ud af, hvad stormen gør. Der kommer en storm ind imellem. Det kan være, at de bare ikke arbejder så meget i stormen. I don't even know. Men jeg tænker mig, at vi får nogle fisk herovre. Fordi fisk, altså det virker en god idé også at få lidt flere fisk. Se bare der! Nu har vi uldtøj! Hvor får vi det fra? Hvor har vi fået det fra? Er der kommet... Der må være kommet nogen med det. Ikke også? Altså... Jeg har ikke nogen får. Vel? Jeg har to geder. Se, nu er de derinde. Okay, nu er de derinde. Der må være kommet nogle nye mennesker, nogle får. Jeg har ikke gjort noget. Vel? Det giver ikke mening. Det giver ingen mening. Okay, men vi skal stadig bruge skind og sådan noget for dyrehuder. Så vi skal stadig holde øje med at jage dyr, når de sådan kommer forbi. Men nu må vi kunne... Requires... Den kan vi ikke jage. Den kan vi ikke lave nu. Okay. Vi har også glemt at bygge sådan en hernede. Der var en, der døde jo tidligere. Goddammit. Glemt at udvide kirkegården. Okay. Så hvad har vi af miner sådan i nærheden? Det her er en flintmine. Den er tom. Underground mining. Skal vi prøve at læse på, hvordan det fungerer? Kan vi bygge noget production for eksempel her? Flint mine. Er det eneste, vi kan bygge? Hvor i alverden sætter vi den her? Hvad er det her? Det er flint. Sætter vi den ovenpå der? Jeg tror ikke, vi får mere flint ud af det. Jeg tror... Se, den her... Udenbart er den jo tom, den her, ikke også? Man skulle kunne tro, hvis vi gravede os ned, at der så ville komme mere. Det ser ud som, vi har godt bygget den. Giver det mening, det her? Lad os lige sætte den til high priority. Fordi hvis der kommer til at være en ny flint hernede, så er det selvfølgelig super. Altså hvis vi bygger en mine, og så kommer der til at være sygt meget mere flint hernede, så er det super. Men hvis ikke, så er det sådan en lille smule. Der er flint der. Nice. Gather. Vi skal bruge det. Vi har næsten ikke noget flint tilbage. Kan de bygge vores flintmine nu? Ja, okay, han der var ligeglad. Ham der bygger vores... Det er en gammel dame. Det er en voksen dame. Hun bygger vores flintmine nu. Ja, se, nu er der nye flint hernede. Kan I se det? Der er tre, der kan arbejde der, og nu får vi flint igen. Okay, så skal jeg gøre noget her? Mine, show little resource limits. Jeg tror, det er fint. Nu miner de bare, jeg kan se, hvor meget der er. Der er 50 flint i den der. Okay, så lad os bygge et par stykker af dem, mand. Flint miner, radar attack, goddammit. Der kommer fire nu. Jeg mangler sådan en eller anden alarmknap. Jeg mangler sådan en eller anden, jeg kan trykke på, og så savner der en eller anden alarm. Og så... Vi skal dræbe dem her. Så hvis I lige alle sammen fikser nogle buer eller sådan noget. Alle sammen mødes her. Vi skal bruge alle. Det gælder også dig.
Vi skal bruge alle her. Ikke alle. Vi skal bruge alle her. Åh nej. Der er fire. Så nu. Flækker hende der. Hun har en bue. Hun har en bue. Skal ikke være bange for hende. På hende. Bare brug alt hvad I har. Okay, vi har ikke mistet nogen nu. Sådan den der. Okay, vi... Drag was killed. No, Drag. Goddammit, vi mistede en alligevel. Ja. Men hvad med stakkels Drag? Hvad med stakkels Drag? Kan vi ikke få deres stof her på en eller anden måde? Se nu der. Okay, det begynder at blive en lille smule farligt. Jeg har brug for sådan et eller andet, jeg kan trykke på, som ligesom tilkalder alle og siger, nu er der far på færre. Så hvis I alle sammen lige mødes herovre, kunne være fedt. Vi udvider kirkegården med, fordi Drag døde. God damn it. Okay, madmæssigt ser det ikke fantastisk ud. Heller ikke problematisk. Lad os lige se. Er der nogen dyr i nærheden, vi lige kan flække? Den derovre. En cave bear, young female, den flækker vi. Den er færdig nu. Og herover der er en masse her. Er der nogen af dem her, vi kan domeste? Woolly rhino, skal vi ikke jage den også? Er der nogen grund til ikke at jage den? Hvad er det herovre? Bank? Det er et perfekt sted at slå os ned, det her. Jeg ved ikke, om det giver mening at... Jeg ved ikke, om det giver mening at bygge en by mere sådan et eller andet sted. I don't know. Lad os se. Okay, det var i gang med at finde nogle flere flintminer. Find nogle flere flintminer, som vi kan udnytte. Nu har vi jo bygget, så vi kommer herover nemt. Jeg mener, der var noget herover, var der ikke? Ikke det der megalith. Jeg ved stadig ikke, hvad er nu. Flint. There we go. Flintmin her. Det gør vi. Det er det, vi gør. Det er det, vi gør, fordi... Nu har vi jo trods alt researchet, ikke også? Det giver ikke mening ikke at gøre det, fordi det giver os ny flint. Det vil vi helt vildt gerne have. Hvad er vi ved at samle her? Collect wild plants, ved du hvad? Det behøver vi ikke mere. Så okay. Så vinteren over os nu. Der er ikke nogen, der brokker sig over, at ikke har varmt tøj. Det er altid noget. Jeg tænker, vi kunne gå efter enten denne her. Så kan vi få flere forskellige slags korn. Tror vi, den er sheep. Skal vi ikke have fårene? Og grisen også. Nej, men vi tager fårene. Og det her ved ikke. Knowledge. Det her requires. Hvad får vi ud af det her? Stone circle. Rolling megalith. Hvordan, vi tager den. Det er noget, som kan hjælpe os med at tiltrække nogle folk. Og det tror jeg er smart. Vi er stadig ikke færdige med at opgradere her. Mudder har vi masser af, så ved du hvad. Opgradere og opgradere. There we go. Survive the winter. Sheep domestication. Alt muligt. Jamen, det er super det der. Hvor meget korn? Vi har ikke super meget korn. Hvad betyder det der? Nu skal de selvfølgelig bare være normal priority. Hvad for noget? Woolly rhino attack? Nå jamen, det vil for pokker også mening. Sådan der. There we go. Woolly rhino. Der kommer til at være meget stof i den der, kan jeg godt tænke. Også 10 huder og alt muligt. Så det er meget fint. Vi er snart færdige med op... Kom lige til at klikke ud der. Vi er snart færdige med at opgradere hele byen. Nu kommer den der crafter til at skille sig en lille smule ud, kan jeg godt se. Skal vi craft noget nu? Raw skin. Okay, vi er stadig ved at jage en masse stof her. Det er dejligt sommer nu. Jeg tror, vi gør plads til at udvide her. Skal vi ikke? Det er. Det bliver super. Dem der er jo to. Vi udvider nu her. Vi skal have fjernet de her træer. Så vi kan lave flere marker. Ikke også? Vi skal have flere marker. Det tror jeg altså bliver meget fornuftigt. 25% af population, hvorfor? Vi sætter den til 100. Det var sådan en dejlig tal. Vi sætter den til 100. Den var der. There we go. Det er sådan en dejlig rundt tal. There we go. Så kan vi godt sætte folk i gang med arbejde. Og vand, vi har brønden her. Det ser umiddelbart ud til at fungere. Hvor er mine gedder henne? Jeg skal ikke sige, at jeg har mistet mine gedder. Hvad er det der? Vi kan se det. Vi kan se det på en eller anden måde. Okay, jeg har dem stadig et eller andet sted. De er der nok. Det må nok. De render nok bare rundt og laver deres egen ting, når det er sommer. Okay, ved du hvad? Det er fint. Så vi bygger noget nyt, eller vi researcher noget nyt før. Spiritual. Nu kan vi bygge alt muligt stof. Many a standing megalith og Tolman Stone Circle, den ultimative ting. Så skal vi ud og finde de her sten her. Jeg går ud fra, at det her det er bare én. Det er nødt til at finde ud af, hvordan det fungerer. For jeg tror, så skal vi ud og... Traders arrived. Hvad har du af fedt stuff? Har du får? Du har en ged. Jeg kunne godt tænke mig den der, men lige nu føler jeg ikke rigtig, vi har ressourcer til det. Geden koster 50. Commission også high. Hvad er det? Jeg tror, vi siger nej. Jeg tænker, vi kan få flere geder selv på en eller anden måde. Jeg ved ikke helt, hvordan nu. Så jeg tænker mig at finde ud af, hvordan... Er den ved at blive jadet, den her? Det er den nu i hvert fald. Hunt. Og den der også.
Hånd for 7 søren. Hvad er der her? Det er ulve. Dem lader vi lige være. Ulvene lader vi lige pænt være. Jeg vil se, hvordan det fungerer, når de... Har de taget den nu? Nej, det er den her, ikke? Hvad er det? Har de taget stenen? Gik jeg glip af det? Ah, det er de har hugget den fri nu. Prepare for transport. Det finder vi ud af nu. Så skal vi have sygt mange af dem her, så kan vi bygge alt muligt sindssygt. Okay, lad os lige se, hvad der er. Der er også denne her. Den skal fri. Megalith D'er. Hvor mange skal vi bruge for at bygge noget fedt? Borgerskab. Hvor er det, jeg lige lader med? Det kan vi ikke gøre noget ved alligevel. Vi har Roskins D'er. Så hvis vi nu gerne vil bygge den her, skal vi bruge 3. Den her skal vi bruge 6 til. Lad os bygge den her. Den koster 3. Jeg tror, det kunne være en stor bedrift for vores lille koloni her. Ja. Er I søde at jage alt? Hvad er det? Er I søde at jage så mange af dem her som muligt? Fordi de smager sygt godt. Vi jager... Jeg ved ikke, børnene... Dem er vi ligeglade med. Vi jager dem der. Jager dem. Hvad er det derovre? Det er en elefant. Det er en mammut. Det er fint. Flint. Let's do this, man. Også flint her. Hvordan ser ud med flint? Det ser okay ud med flint. Jeg ved ikke, om det er farligt sådan at sprede sig ud over for meget sådan ad gangen. Men lad os prøve at se. Nu har vi prepare for transport. Okay, så den her... Hvordan får vi den så hjem? Hallo? Det kan være, at de først hiver den hjem, når jeg har sat den til at bygge et eller andet. Den der, prepare for transport. Den der, prepare for transport. Hvad er du for en? Mufflon, du bliver også spist. Dig slagter vi også. Okay, prepare for transport. Jeg går ud fra, at de nok først kommer hjem, når vi så sætter dem til at blive bygget. Når vi sætter dem til at bygge den. Så tak. Det gør ikke noget. Det gør ikke noget. De forsvarer sig bare. Det er fair nok. Jeg forstår det godt. Måske skulle vi gå efter at få fjernet nogle af de her sten, for eksempel. Giver det mening? Nej, der er så meget sten her. Der er så meget sten her. Vi sætter den til at bygge den næste. Den her. Dolmen. Kommer til at være herop. Herop. For det herop, vi ligesom i nærheden af vores korn og sådan noget. Det bliver skønt. Så vi, det er vores kornguder. Der er til det. Ja, vi behøver ikke. Hvordan? Skal vi bare have gjort de her klar til transport. Og så skal vi frem. Er klar? Ja, hvordan ser det ud med dyrehuder nu? Vi har 13. Lad os lige få lavet nogle af dem. Det er. Det er. Og det er. Fordi så kan vi lave nogle flere buer. Buerne er bestemt ikke dumme at have. Det er. Jeg går ud fra, at de bare kommer og henter den her. Se, det tager lidt tid at gøre dem klar til transport. Hvad er der et eller andet stort hernede? Mammut. Vi jager den. Vi jager den. Jeg ved godt, jeg er sådan lidt all over the place lige nu, men vi kan ikke bare lade sådan en mammut gå forbi. Hvor meget har vi egentlig plads til nu? 52, så vi behøver ikke udvide sådan lige pt. Wood har vi masser af. Megalith har... Vi har 3 megalith, står der. De skal bare køres derhen nu. Det er så lang tid, det der! Er der en, der sidder og giver den op? Sådan, nu er de 2. Nu går det lidt hurtigere. I skal ikke have den over den der bro der, skal I? Der kan man ikke komme over. Ja, nu siger det bare lidt. Er det en ged, det der? Det er min ged! Okay. Hvad laver du derovre? Mammoth attack. Det er fint nok. Der er kun 2 på den. Skal jeg da ikke bruge mere end 2? Hvad er det dernede? Det er bjørne, der står op. Okay, lige meget. Det er bare bjørne, der står op. Woolly Rhino, lad vi være. Den der mufflon, lad vi være. Okay, så vi har godt i gang. Vi har masser af mad og sådan noget lige nu. Det skal vi slet ikke tænke på lige nu. Nu vil jeg bare gerne have de her hjem, så vi kan bygge vores megalith. Det er hårdt arbejde, det der. Det må I give dem. Det der, det er hårdt arbejde. Vi skal have 3 af dem hjem. Wow. Okay, vi har gjort det. Det her er det sidste, der mangler for at bygge vores episke monument, som gør... ved ikke helt, hvad det gør. Men det kan godt holde sig over broen her. Okay, det er super. Det er stabil bro. De skal ikke stoppe der. Prøv at se, han slæver stadigvæk. Det nytter ikke noget. Hvad sker der? Okay, de er i gang med nu. Og når vi har bygget den, så går ud fra, så kan vi tiltrække folk bedre. For lige nu har vi en prestige på 155. Og en welfare, der er ret høj. Altså, folk har det rimeligt lækkert her i min lille lejr. Vi har også, nu kan du ikke se det her, men vi har fået får. Vi har fået 2 får, som gør, at vi får uld. Vi har nu 5 uld. Vi kan egentlig godt lære ressourcen, kan vi ikke? Vi kan lære at væve. Skal vi ikke gøre det? Vi lærer at væve, mand. Vi lærer at væve, mand. Okay, hvad kan vi så bygge? Så kan vi bygge en weaver og en outfitter. En outfitter, det lyder som sådan en tøjbutik. Er det det? En weaver? Okay, vi skal have en weaver i hvert fald. Så den kommer til at være... Her, tænker jeg. En outfitter. Jeg ved ikke, hvad den kommer til at gøre, men jeg synes, vi kan bygge den. Outfitteren kommer til at være... Det ligner noget, der sådan, at kunne være sådan et midtpunkt et eller andet sted.
Det er virkelig lidt ærgerligt at sætte den... Altså... Det er... Det er virkelig lidt ærgerligt at sætte den sådan i udkanten. Men prøv at se, vi sætter den... Det gør... Vi sætter den der, ikke også? Vi kommer til at bygge mere her alligevel. Så nu har vi... Vi har bygget den her. Alle sammen klap. Vi har bygget den her. Alle synes, det var fantastisk. Vi havde 155 før. Lad os lige prøve at se, hvad vi har nu i Prestige nu, hvor vi har bygget den her. 156. Wow! Det er glad for, at vi gjorde. Det er super. Okay, så har vi en weaver her, som laver wool cloth og linen cloth. Lad os lige slå fart, så den ikke bare bruger det hele, så vi kan vælge, hvad den skal lave. Wool cloth og linen cloth. Cloth used to make light out. Okay, så linen er til at lave sommertøj, og wool er til at lave vintertøj. Det giver mening. Er det herovre, vi så... Se, så laver den det bare. Okay, så herovre laver den... Så laver den bare tøjet her. Ah, det giver mening. Og nu har vi... Nu har vi noget uldtøj. Så lige nu er det efterår, så vi burde gøre klar til at lave vintertøj. Så skal vi ikke bare lave wool cloth? Hvor mange har vi? Vi kan lave... Vi kan lave lidt i hvert fald. Så en af dem her giver en af dem. Og så kan vi lave to tøj af en. Okay, det giver mening. Det giver mening. Sikke langt vi er nået nu. Vi har plads til 52 i lejen, så der er plads til at komme lidt flere mennesker. Der er nogle børn, der render rundt og bare hygger sig lige nu. Ved du hvad? Det skal der være plads til. Jeg tror, vi skal så småt begynde at overveje at have flere marker. Fordi jeg tror, det der med at jage og sådan noget, det begynder at være et overstået kapitel. Det begynder også at være længere og længere med de store dyr. Så vi skal have måske tre gange så meget harvest her. Det tror jeg vil være næste skridt. Men uanset hvad, så slutter vi det afsnit af New Dawn of Man. Nu kan jeg ikke huske det. Dawn of Man, det slutter vi her. Hvis du godt kunne lide det, hvis du suger dem, ved at smide likes og kommentarer på videoen lige nu, eller uanset hvad, så håber jeg helt vildt meget, at vi ses i næste afsnit.